ved hvad, I kan godt lide indholdet, ikke? Men I stopper ikke. Hvorfor? Hvorfor, guys? I vil jo gerne vide, når der kommer en ny video, ikke? I vil ikke bare have dem ud i anbefalet. I skal vide, når der kommer en ny video, så guys, husk at få stoppet. Okay, næste gang skal vi gå ind i rådet. Kan I fatte det? Hvis jeg ser nogen af jer pille ved en pistol, så får jeg 5 bunder i hovedet. Okay, nu hopper jeg ind i rådet, ind i derfront. Er du farve på den? Ind i rød. Sådan der. Ind, mand. Så skal vi lige skrive om, hvordan han er farve på den. Er I klar, gamers? Nej. Hvad er det, Jack? Hvad gør den her? Jo! Hvad? No. Ja, jeg vandt. Nå, tillykke. Last request activated. Au. Er det en last request? Ja, tag mig med på stykket, tak. Det lyder, det er okay, skriv LR, udopstande. Idiot. Hey! Ja, altså, jeg tror, vi skal til at tælle op. Ja, det tænker jeg måske. Okay. Tæl ud foran. Ud foran på stribe, okay? Og crouch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvem er den sidste, der mangler? Ja, de flygter ned. Hvis de ikke stiller sig her om 10, så er de bandelyst. Ja, ellers kan vi bare stille dem. Man kan flygte lige med det samme, eller? Det er der sgu også. Er der ikke nogen, der vil sige, hvor han er? Jo, han er nede under jorden over. Skal jeg følge dig over? Kan du ikke dræbe ham i konsol? Jo. Jeg er på vej, jeg er på vej. Han er på vej nu, skal jeg starte. Selv hvad er det, du ikke fatter, du skal smutte, mand. Jeg er på vej. Sådan der. Ej. Jeg stiller ikke om 10. Godt, kom. Kill up, ikke for hende. Bomberkar, det ved ikke lige hvad, men hop ind i den røde. Sorry, Gud. Den røde. Tjej. Tjej, Gud. Det er radio, Gud. Finder du rundt det, så? Jo. Jo. Nå, hvis det var radiobiler. Hvem skal ud og rum? Er I klar? Hvad er det for en lyd? Hvad er det, vi skal? Ja, I skal ned i radiobilerne, tror jeg. Det kan vi jo ikke. Kan I ikke det? Vi får mange. Nej. Nå. Så. Jeg hopper mig ikke ned i dem. Er det de der kyllinger, der er styrmand? I skal tale om, mand. I skal kigge lige og trykke i. Hvad fatter I? Det virker ikke rigtigt, det her, synes jeg. Jamen, prøv, I skal tænde lortet derovre. Hvor tænder vi? Bare tryk, ja, tryk en gang til. Sådan der, nu er det tændt. Nå, I skal styre hinandens. I skal kigge lige og trykke i. Kan man dræbe hinanden? Ja, man kan dræbe hinanden, det er meningen. Ja, det er mig, der styrer den, du må lige rykke dig. Der sker ikke noget. Hvad er det? Jeg er forvirret. Jo! No! No! Hvordan fungerer det her? Orange, jeg har fart på, Line. Jamen, der er ikke en plads. De må lige vente. Den virker ikke. No! Og gul og rød. Den virker ikke. I skal kigge lige ud og trykke i, og så bare WSD. Ah. Hvorfor er ikke nogen, der dræber blå? Hvorfor dræber ikke blå? Han står der bare FK. Dræb der rød og blå, dem der bare står. Det er så forvirret, det der. Det er gul der, mand! Hvad, jeg for... Jesus. Hov. Jeg er tilbage. Jeg har tilbage efter at have spise. Kom nu, der må man, der vinder snart. Jeg skal bare høvle ind i en anden. Orange giver den bare noget for den danko, mand. Hvad fanden kører man så hurtigt? Nice. Jeg ved ikke. Er det godt, at vi ikke kan opbetænge noget? Ha, ribkilder. Kan vi også gå ud kyllingerne? Oj, Emin. Lost request. Oj, hvem er det? Det er Continue, okay. Jamen, tillykke. Hvor har du dræbt 3 med headshots? Jebba. Nå, så er vi klar igen.
Han kan ikke høre dig, når du er død, tror jeg. Hallo, Jax! Hallo! Hallo! Ich bin Oberstkommandant Jakob! Nice. Lieben Striben! Nej, alle ud! Alle møder op ude foran. Krausen Striben! Hold afstand! 2 meter. Det er fandme ringe til, mand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, super. Hvad er det, I følger efter mig? Hvorfor bruger ham her Frederik? Han bruger ikke mundbind. vent. Kan vi ikke lege vild med dans? Men er det vild med dans? Er det ikke bare stopdans? Jo. Så går vi over og laver stopdans. Kom. Vi kan også lave stand-up. Det er det, synes jeg. Okay, så ja. Sid ned på jeres stole. Sid ned. Jeg mangler folk herovre. Hvad gør de knapper her? Det er vi i bibor. Okay, de stopper. Okay. Hvad hedder det? Vi har første mand her. Krug, skubber sin joke. Woohoo! Woohoo, giv en klapper. Godt. Du kan fortælle os noget sjovt. Hvad er forskellen mellem en præst og akne? Det ved jeg ikke. Akne venter først til at komme på den tommerring. Okay, kan du lige tage den en gang uden robotsnak? Hvad? Tag den igen. Okay. Hvad er forskellen mellem akne og en præst? Det ved jeg ikke. Akne venter først med at komme på drengen, til han er 12 år. Nej, sæt dig ned igen. Godkendt. Okay, så har vi Nagato op og sin sjov. For satan. Hej. Okay, Freja. Det går godt, det der Freja. Stop. Var det ikke en joke i sig selv? Og det var også meget sjovt. Jo, du er videre. Okay. Frederik, så er det dig. Mange tak. Hvorfor er det var simpelthen ikke jule, fordi jeg det er fordi, jeg overvejede lidt at gifte på min tysker. Jeg var sådan lidt i tvivl om det over grænsen. No. Okay. Nico Larsen. Hvad sagde den ene ko til den anden? Det ved jeg ikke. Om bag køen. Okay, bare vinderrækkerne. Du går bare på vinderrækkerne her foran. Okay. Hvorfor? Hvem er hop rundt? Okay, så er det killer. Ind på vinderrækken, man. Det er der kun i mikrofonen, eller hvad? Jeg er ikke helt sikker. Fortjent godt nok. Spændende. Nå, så er det Seed. Du er der gået tæt på mikrofonen. hvorfor var blondinen glad for at samle et puslespil på 6 måneder? Det ved jeg ikke. Eller jo, det ved jeg godt, det ved jeg godt. 4 år. Ja, okay. Old. Men I didn't laugh. Okay, så er det Ding Dong. Puslespil. Okay, er jeg klar? Yep. Hvad kalder man en blondine med en hjerne? Det ved jeg ikke. Uddød. Okay, vinderringen. Hvad hedder det selv? Vi vil have money memes. Den her joke, den går ud til A7. Hvad ligger på bunden af en spand og siger hej? En spandauer. Ja. So bad. Okay, continue. Hvad kalder man en gruppe deprimerede mennesker? Det ved jeg ikke. Suicide squad. Okay, sæt dig ned. Nu skal vi tale med en voksen. Okay, I don't know, så er det dig. så sig det sjovt. Ja, okay. Rigtig god en, rigtig god. Okay. Var det de døde baby jokes, er vi enige? Okay, så har vi Jeg vil gerne deltage. Okay, du kommer op. Woo, klap for helvede, klap! tak, altså velkommen. Okay, så
Hvad synes I egentlig om flymad, ikke? jeg har et par jokes, jeg gerne vil fortælle. Fordi her for nylig, jeg har overvejet at gifte mig med en tysker, ikke? Er det over grænsen? Nå, bakke på. Hvem der? Finn? Finn med hvem? Ej, jeg kan nok kræfte, at Finn selv ud af. Tak, jeg er helt afslaget. Hey, okay. Okay. Så har vi 5 deltagere tilbage. Nu skal vi nu har vi ligesom udvalget her, som stiller op til eller kandidaterne, der stiller op til Monø-valget, fordi Monø, de skal have nye borgmester. Så en efter en så går I op og så holder I en lille tale omkring hvilke ting I gerne vil have indført på Monø. Så hvad mener I, der burde være tilgængelige eller hvad der burde være regler i et samfund, så fyrer lige op på en lille 1-minuts tale. Den første er nogen er vel selvfølgelig som den første, så skal de andre sidde og tænke over det. Bare hop, hvis du er klar. Skal det være klar? Ja, jeg var bare der omkring. Nice, Freja. Hvordan kommer jeg op? Du skal kigge opad. So bad. Okay, må jeg starte? Ja, du må starte. Jeg synes, vi spiser først klokken 5. Og derefter, vi finder hun til Ole. Den er væk og Brille. Derefter vi synes han skal bedes til 10 gange om en minut. Og så synes jeg at vi skal have DJ Skøge til vicepræsident. Var det det? Ja. Yeah. Okay, jeg har stemme for ned igen. Så er det ding dong. Postchamp. Postchamp. Okay, jeg er tilbage efter at have spise. Nu vil jeg fortælle, hvorfor at Revbakke skal være præsident. Revbakke er dejlig. Jeg er enig, men det går ikke. Okay, Nico, hvad vil du gerne have indført på Harmonø? Lad mig lige skrive en tale. Okay, så næste, continue. Jeg har ikke rigtig noget at sige. Er der slet ikke noget, du har indført? Gratis måneder til. Det kan jeg respektere. Det er igen. Så er det Quirks. Vi skal have en fælles bankkonto. Og det er Jax's. Og så skal vi bede til Hans. Så er det det. Har du noget, Nico? Jeg kan godt lige prøve. gratis lejligheder til alle, og ja, dem der bor på gaden, de skal da have et hus jo. Just get a house. Så bor de ikke på gaden jo. Nej, men så får de et hus, at de ikke bor på gaden. Men skal de så flytte fra gaden? Altså, det er op til dem selv. Okay, Freja, hun vandt den her. Yay. Okay. Er det første gang, du har vundet, ikke? Jeg vil gerne have. Kære alle sammen. Kære socialdemokrater. Jeg vender tilbage til alle jeres skønne mennesker, der er her i salen. Allerførst, kære danskere. Langt om længe blev det jeres tur. I har stemt, I har bestemt, og I har sammensat et nyt folketing. Og I har valgt, at Danmark skal have et nyt flertal, at Danmark skal have en ny retning. Og I har valgt, at Danmark skal have en ny regering. I har også valgt et folketing, der skal samarbejde, og som nu er forpligtet til at finde en løsning på de udfordringer, vi især kommer ind med. Kære unge, I har gjort det her valg til første, og det er Mette Frederiksen, der siger det her. I gjorde det her til det første klimavalg i Danmarks historie. Kære alle jer, der er... Skyd mig. Jeg kan ikke skyde dig. Good one. Okay. Er der lige nogen, der kan vinde med det en gang? Slap easy.